Det er jo nok kun mig, der kan få hår og fjeder over sådan en gammel bil her. En ægte firehjulstrækker har jo 2 stænger. Den er fra 2004, og den har ikke gået ret langt. Kun 398.000. Det er jo ingenting. Sidst den blev synet, sad det tape der. Jeg ved ikke helt. Motorlampen. I skal lige høre den i gang. Piver lidt. Det kan være, at den lige skal have en ny rem eller et eller andet. Så. Ej, og en anden lyd. Den går godt.